Er ikke fint? Der er en ny skole, mig på nyt job. Det bliver super godt. Helt ærligt, så står vi sygeplejersker tit ret alene med det. Så her på gutterdelingen er det vigtigt, at vi kan tænke selv. Alle elsker Christina hernede på Falster. Du får ikke noget at lære, mester. Der er akut bakke. Okay, nu lytter du rigtig godt efter. And so we are back. Fyld rytmen. From outer space. Think I crumble. Think I lay on and die. I will survive. Sådan stabil. Et rigtigt dream team. Hvad er der sket? Jeg havde 3 mors. Og jeg nogle gange så dør folk. Folk får hjertestop og dør som fluer på vores afdeling. John har aldrig haft noget med hjerte. Du kan ikke altid stole på hende. Noget, der er fuldstændig sindssygt. Jeg tror, hun gør noget ved patienterne. Findes ikke monster, gør der vel? Nej. Hvad hvis der gør livet? Så sniger vi os ind på den. Hvad laver du?